Vi skal jo på plads, og på plads er jo en rigtig god ting at have. Det er jo en måde at have styr på sin hund på. Det er også en rigtig god måde, når vi senere hen når til lineføring. Men først og fremmest så betyder plads jo altså, at hunden skal komme om på den side, du nu har bestemt, den skal komme på plads på. Om det er højre eller venstre, det er op til dig. Og der skal den blive, indtil den får noget andet at vide. Vi gør det med godbiderne. Vi har en i den ene hånd, en i den anden hånd. Vi siger ikke på plads, vi klapper ikke på hånden eller noget, eller på benet, der hvor hunden skal hen. Vi gør det rent visuelt, fordi hunde er mest af alt visuelle. Og derfor så kommer vi først ord på til allersidst, når vi er sikre på, at øvelsen sidder, at den forstår håndsignalet for plads. Så vi øver det altså på den her måde, at vi har godbiden her. Den tager vi om her. Her skifter jeg hånd. Tager den anden hånd herop. Nu er Billy omme bagved, og er vildt interesseret i den anden hånd. Har den anden her, den må hun ikke være interesseret i mere. Herop og ned i et sit. Det var jo sådan der. Og så får hun det. Og det bliver man altså bare ved med at øve, indtil at hunden forstår håndsignalet. Sådan der. Og den selv kommer over og sidder. Men altså, i starten er det bare at køre den hånden rundt, bytte hånd om bagved, rundt og ned i den sit, hvor den skal være. Sådan der. Sådan der. Dygtig!